Nu kan jeg tænke mig, at jeg går i gang med at lave noget af det. Og jeg tænker, at skiltet her skal være sådan, at det her inderste, det skal rejses. Det skal være en lille smule sådan ud, når jeg ser skiltet. Så skal det være 19 mm. Det er selve pladens tykkelse. Og så skal det andet her, det skal være for eksempel, altså det område der, det kunne så være 16 mm for eksempel. Så vil det se udmærket ud med en forskel på 3, måske endda 5 mm. Det forreste her vil jeg ikke gøre noget ved endnu. Jeg tænker, at det kan jeg rent faktisk fjerne. Så der går jeg ind i sketchen, og så sletter jeg alle de her tekster endnu, og jeg vil også slette alle de her. Jeg dobbeltklikker på dem, og så siger jeg bare delete. Og væk med den der. Det skal komme senere, fordi hvis de skal være en lille smule dybe, bare en lille smule, jamen, så kan det ikke hjælpe noget, at jeg sætter dem med op nu, fordi så vil de gå igennem det hele som deres eget design. Det duer ikke. Så det her, det må være det, jeg ligesom skal gå ud fra, at det er det, jeg er ude efter. Jeg er ude efter specielt at starte med den her. Sådan her. Så jeg gemmer den. Og jeg mener, at jeg var begyndt på en, der hedder skilt 1, så den tager jeg. Og så siger jeg så save. Og jeg kalder den skilt 1. Sådan. Ja. Så prøver vi lige at finde sketchen der. Og jeg trykker extrude, og så skriver jeg 19 mm. Sådan. Og vi må lige se, det ser meget fint ud. Jeg prøver OK. Ja. Så det var det første, det var at få lavet den inderste på 19 mm. Her. Og jeg har jo stadigvæk resten, og det kan lige så godt laves på den samme sketch. Så hvis jeg går ind i den anden sketch, eller den sketch igen, og trykker på det yderste lag her, sådan der, og jeg siger finish sketch, og så trykker jeg extrude igen, og jeg skriver 16 mm. Det er en forskel kun på 3 mm, 19, 3, skal vi tage 1 mm mere, så jeg siger 15 mm. Og så siger jeg ellers OK. Så nu har vi allerede noget, der begynder at se godt ud her. Og læg mærke til, at herude, der var der huller i, og dem har den allerede lavet, fordi det kom automatisk. Så nu har jeg allerede det første skilt, og det er egentlig klar. Sådan. Og det kunne jeg egentlig godt begynde at gøre klar til den første fræsning her. Og så kan vi kigge på det andet senere. Så det skal gøres klar til fræsning i den næste fil. Godt.